Jeg hedder Mads og spiller elektrisk bas i Kashmir. Jeg hedder Henrik, spiller diverse keyboards og guitar. Vi startede jo med at komme på Roskilde Festival, da vi var meget unge. Og siden har vi jo heldigvis været så heldige at spille med vores orkester flere gange på festivalen. Der har været nogle virkelig markante øjeblikke, i hvert fald når man tænker på, hvad vi har oplevet med bandet. Jeg tror, vi spillede på sådan en scene, der hed Gul, som var relativt lille tilbage i, hvad var det så, 94. Umiddelbart efter, at vores første plade var kommet ud. Det står der afgjort som en markant oplevelse, når man kigger på den række koncerter, vi har givet igennem årene. Altså, man skal male med lidt bredere pensel, kan man sige, når man står på en stor scene og spiller udendørs. Det er vigtigt, at man ligesom prøver at nå ud virkelig langt, og det er selvfølgelig sværere, når det er, især hvis det er udendørs. Lige så snart man har en begrænsning i et rum, så er det også nemmere at få en intimitet op at køre med publikum, men det er faktisk sværere at spille udendørs. Tonen har glidet bare ud, de bliver ikke fanget i et rum, men de forsvinder ligesom ud i atmosfæren, og derfor skal man også adressere folk på en lidt anden måde. Prøve at være sådan nærværende også 100 meter ned, og det kan samtidig være en udfordring. Orange var 03, det var jo virkelig, det var en helt speciel oplevelse, tror jeg, et eller andet sted. Det var en fantastisk dag, og der var sådan en helt særlig stemning. Alle havde den her hurra, det er godt vejr, og endelig får vi lov til at opleve den her sommer eftermiddag aften, som Roskilde Festival fortjener. Så følelsen af at komme derind, det var virkelig, det var fantastisk for os at opleve, ja. Personligt for mig, så var det en utrolig overvældende oplevelse at spille i 99 på The Good Life, hvor vi også spillede på grønne scene. Der havde jeg ikke været på Roskilde Festivalen endnu, så det var mit første besøg, og jeg blev kørt ind om bagved, så jeg havde slet ikke ligesom oplevet stemningen. Jeg havde ikke set noget af, hvordan det så ud på pladsen eller noget, og så kommer vi op på grønne scene, hvor de har sådan et stort forhæng, ligesom, for man kan ikke se publikum, før man spiller, og så lige det øjeblik, hvor vi bliver præsenteret, så fjerner det så helt her, og så kan jeg se ud over de her 20.000 mennesker, og der kan jeg godt huske, at jeg blev sådan helt, shit, var virkelig, altså virkelig overvældende. Vi håber jo så selvfølgelig, at vi kan lave et eller andet spektakulært, og at alt går godt. Vi forbereder os måske på en lidt anden måde, end man kunne forestille sig. Vi tænker jo meget over, hvad det er for et slags sæt, vi gerne vil lave, og vi prøver også at justerer både sættet og også en eller anden form for scenografisk idé til den scene, vi spiller på, og til tidspunktet, vi spiller på. Fordi vi kan godt lide, at der kommer noget visuelt op at køre, og det lægger vi sådan og arbejder på i øjeblikket. Et godt festivalgig indeholder et vist element af uforudsigelighed. Det må ikke blive for fastlåst, for så kommer man også hurtigt til at kede sig selv som band, og det smitter af på publikum. Vi spiller jo helt vildt mange koncerter lige nu, altså vi er rundt og spiller nærmest hver dag. Det gør, at man får ligesom at sparke energi ind i sammenhæng, så bliver man også nødt til at have noget lidt spil, hvor man ikke nødvendigvis ved, hvad der sker. Og det tror jeg, vi skal prøve at planlægge, at det ikke skal være planlagt. Jeg tror, at overraskelsesmomentet, ikke, at komme ud der, se folk, mærke, hvordan de er, og mærke, hvordan at luften er. Jamen, alt det, vi ikke har nogen idé om, hvordan vi bliver, ikke, det overraskelsesmoment, tror jeg, jeg glæder mig allermest til ved at stå og spille der. Ikke. Og det bliver noget radikalt anderledes end i 03. Det må det jo gøre, at vi er andre mennesker nu, og ja, men Roskilde er noget helt andet. Der er mange elementer i det.